I brilleverdenen har det alt for længe handlet om lave priser. Hos Profiloptik skal det handle om oplevelser. Derfor har vi ansat en berømt brilleguru, som vil hjælpe med at indføre bedre brillekarma i butikken. Brillekarma? Nej tak, det skal vi ikke have her. Tag nu de positive briller på. Jeg har taget musik og puder og blomster med. Nej tak. Hold nu op, mine kunder kommer altså ikke her for at få auramassage. De kommer for at få service og gode råd af en dygtig optiker. Og få nogle briller med hjem, som de kan blive glade for. Det der, det er da også god brillekarma. Og ja, måske. Du skal have en krammer. Skal jeg ikke? Hold op. Lad være med det der. Hold op. Kom ind og hør om vores abonnementstilbud. Profiloptik. Det er god brillekarma.